Hej, i dag skal vi snakke lidt om astrofunktion. Astrofunktionen kan vi bruge til at tænde det udvendige lys med, når solen går ned. Og lige sådan kan vi bruge det til at tænde med, når solen står op, eller kan man sige slukke lyset, når solen står op, blandt andet. Så det er det, vi kan bruge det til. Ud fra den placering, som vi har angivet i appen her, kan I se, at jeg har placeret mig i Ringsted, så ved astrouret lige præcis, hvornår solen går op og ned, så det gælder selvfølgelig også, hvis du indtaster den by, hvor du bor i, så ved den præcis, hvornår solen står op og hvornår solen går ned igen. Så det, vi skal lave her, er, at vi har her på min terrasse, har jeg noget udlys, som jeg gerne vil have tændt, når solen går ned. Det gør jeg ved at stille mig på de fire prikker her i midten, så vi kommer ind til vores scenarier og automatiseringer. Og der går jeg over til vores automatiseringer. Og her der starter vi med at lave en ny automatisering. Her så jeg trykker på plus heroppe i højre hjørne. Her starter jeg med at redigere navnet, så jeg trykker på blyanten for at redigere navnet. Og der laver vi en simpel en her, der hedder tænd ude lys ved sol nedgang. Bekræft. Nu viser den jo billedet af et eller andet seng eller lignende, og der vil vi gerne have et andet billede end det. Så jeg trykker på billedikonet her i højre hjørne. Og her kan jeg nu komme ind i vores arkiv, og jeg kan vælge et af de billeder, som er her. Hvis jeg ikke vil bruge nogen af dem, så kan jeg selvfølgelig også bare trykke på plus hernede i hjørnet, og så tage et billede med telefonen eller et fra mit album. Men jeg synes, den her med hoveddøren og nogle lamper her, den er fin. Så jeg tager den. Så skal vi nu have angivet, hvornår skal den her automatisering køre. Og det gør den jo, når solen går ned, så vi går ind under tilføj betingelser. Og herinde har vi, at når vejret skifter, så kan jeg nu trykke på den. Og herinde der kan jeg så vælge solnedgang/solopgang. Og her har den allerede medtaget, at jeg bor i Ringsted. Så nu skal jeg bare vælge, om det skal være solopgang eller solnedgang. Og det er jo, vi skal tænde, når solen går ned. Og så kan man igen herinde vælge, om det skal være lige præcis på solnedgang, eller det skal være efter, altså hvis man synes, det er for lyst, når solen er gået ned, og den tænder lyset, så kan man regulere det her. Man kan også gøre det, så den tænder lidt før solnedgang. Det kan man selv gå ind og redigere efterfølgende, hvis ikke man er tilfreds med lige præcis solnedgang. Det kan også være noget med, om det på nogle dage er det jo meget, hvad skal man sige, der er det meget lyst. Der er ingen skyer, og andre gange så kan det være meget skyet, og så føles det mere mørkt, men det kan I jo lige prøve efter. Så tager jeg så næste, og nu er jeg angivet betingelsen, så skal jeg så bare sige, hvad skal den gøre, når solen er gået ned, og der går jeg ned i handling og siger tilføj opgave. Her der vælger jeg køre enheden, og her der kan jeg nu se alle mine enheder, og så for ligesom at finde det, så er det nemmest heroppe at lige bladre over på der, hvor du ved, du har dine ting, du gerne vil styre. Jeg har mit på terrassen, og her har jeg mit fug- og lysdæmper udlys. Og så tager jeg lysniveau, fordi jeg vil gerne have, at den tænder på et bestemt niveau, som er for eksempel 30%. Siger gem. Og næste. Og så nu har jeg angivet det. Så det eneste, jeg bare skal gøre nu, er at sige gem. Og så er den aktiv. Så når solen går ned, så vil lyset tænde. Så skal jeg have lavet en ny automatisering, som gør, at lyset slukker på et bestemt tidspunkt, sådan så det ikke er tændt hele natten. Så igen. Står jeg på automatiseringer, trykker på plus heroppe i hjørnet, angiver et navn her og siger sluk udelys, bekræft. Og her har den været valgt igen et billede af udelys, så det lader jeg bare være. Under betingelser går jeg nu ind her og siger tilføj betingelser. Og der skal vi jo ikke bruge noget med vejret, fordi vi skal jo ikke bruge, man kunne godt sige, når solen gik op. Men her vælger jeg i stedet for at sige, at jeg laver en tidsplan. Og så siger jeg for eksempel her, at klokken 21, finder vi lige 21.00 her, 21.00, der skal den slukke. Så kan man så sige, under gentag her, der kan I se, at heroppe, der kan jeg vælge hver dag. Så lige nu, så står den til at gøre det alle dage. Hvis du vil have en, for eksempel en tid i hverdagene, og en anden tid lørdag og søndag, jamen, så skal der så lave to af de her. Nu tager jeg bare alle dage og siger gem, og næste. Så nu er jeg tilføjet, at hver dag klokken 9, skal jeg gøre et eller andet, og det jeg skal gøre et eller andet, det her under opgave, eller under handling, der tilføjer jeg min opgave. Der siger jeg så, kør enheden. Og igen, går over på terrasse, vælger udlys. Jeg kunne godt sige et eller andet niveau,
Men jeg tænker, at vi skal jo spare lidt på energien her, så jeg går ind under kontakt og sidder og siger helt sluk og gem og næste. Så nu har jeg lavet min automation for at sige, hvordan skal det her køre. Så siger jeg bare gem, og nu er de to klar til at køre.